Der har du. Okay, så spørger de egentlig om. Jeg ved ikke, hvad det er, men han har et webcam fast placeret oven på sin kønsbygge. Okay. Det kender jeg godt. Og Crisis. Det er det samme, det er jo siger nu. Prøv lige at spørge, om man har en favoritter. Hvad synes du om det fantastiske Braga-Liberkamp? Jeg synes, at det var en god kamp. Dennis, han... Hvad synes du så, eller som modstanderen spiller? Det er... Hvad er det? Alexander? Ja. Så er det klart. Hvad tror du, at Anna har vinde? Jeg tror ikke. Han tror, at Dennis vinder. Ja, okay. Jeg kan høre, at vores reporter, han han favoriserer. Det må man ikke, når man er... Hvad siger du? Det er kommet, at favoriserer ikke, hvis det er det. Kender jeg ikke om det. Hold øje. Ja, hold øje. Det er også dyrt. Det er nogen. Tak. Ja, okay. Er det igen nu? Ja, i hvert fald. Og der står stadigvæk 1-1. Det er 6-1, der er knaller. Der sidder nogle fodboldagenter og finder spillere her i dag. Talentspejlere? Ja. Altså man kan sige, at alle spillere på det her niveau, de... Ja, det ser du han godt. Nej, Alexander. Ja, alle spillere på det her niveau, de er jo trods alt så store og velkendte. Den almindelige befolkning, at vi ikke rigtig må det være med det her talentspejlere lige fra. Det er folk, der har vist, hvad de kan. Det er rigtigt. De lever og ånder på spillet. Men spejdere, der har mange af hende i dag. Spejdere? Yeah. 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 Nu, jeg kunne sidde her med to piger, der lige også klapper. Så er han der. Skidegodt. Dennis, han scorede til 2-1. Det gjorde han, og pludselig kom af elvilde. Med sin Barcelona-folkestribede spillere. Dennis, han elsker folkestribede. Ej, jeg har hørt, at han prøver at holde op med at spise. Jeg ved ikke, om det er Alexander Kedin eller Kong Alexander. Den er ikke Kong, han sagde mig ikke det. Det har vi sikker på. Okay. Det er ikke de to. Så Alexander den store mod Dennis Steinhardt. Det er overskrift i morgen i politik. Altså Dennis i de grønse stribede takter. Selvom han foretrækker det lyse, hvor han efter min opvisning har mulig holdt op med at spise folk selv, fordi simpelthen larmer for meget i hans skole, når han tykker. Det er en lille anden moment, tror jeg. Men alle tror, at politikken skælder den her overskrift til at sætte i Steinemar, mig mod Alexander Stor i morgen. Det står. Jeg vil nok skynde mig lige at skrive ned dato og tidspunkt før den her stilling. Husk det i morgen til dato politik, der står Dennis Steinemeier mod Alexander den Store. Så kom det herfra. Hvis I læser nogen bolsjer, der larmer for meget i folks hoveder, så kom det herfra. Hvis I læser, så kom det herfra. God åbning, han finder der. Men han tror ikke rigtig, at jeg får bolden med.